Så er vi her ved Havsmarken. Klokken er cirka 10:30. Det er 2. juledag, 26. december 2013. Og Havsmarken ligger som pløjemark. Vi skal prøve at se, om vi kan finde lidt, hvis ikke det er for vådt. Det har regnet meget de sidste dage. Lige se her, hvor vådt der egentlig er. Det går ved, at vi kommer til at sidde fast med gummistøvlerne. Vi kommer tilbage, hvis der er fund. Så har vi det første signal her på Havsmarken, og det er herover et eller andet sted. Prøv lige med pinpointing. Her var den. Det er et Dirham-klip. Det var en rigtig god start. Fint Dirham. Her har vi signal nummer 2. Særdeles kraftigt signal. 89 på Deus. Det må være lige her i nærheden. Bly. Meget kraftig vægtløg, tror jeg. Ordentlig basse. Helt sikkert også vikingetid. Type, som også findes i mindre udgaver. Meget, meget kraftigt. Dejligt fund. Selvom der er fundet langt, langt over 1000 fund på den her mark, så bliver det ved med at komme op, når jorden bliver vendt. Så har vi igen et af de her meget kraftige signaler. Vi må se, hvad det er. Det var så en øldåse.
et af de irriterende fund. Øv. Så var der lige et ret specielt fund her, som jeg først lige troede var noget moderne, men fordi det ser ud som om, der er noget gevind på, men jeg tror ikke, det er et gevind. Jeg kan se, at ornamentikken den fortsætter op på kuglen her. Bronze er det i hvert fald. Men hvad det er, har ikke set sådan en før. Det må vi lige finde ud af, hvad det er. Den læser vi ind med GPS. Som man kan se, så var marken lidt våd. Gummistøvlerne. Men det var ikke så slemt, som jeg havde frygtet. Her kan vi se marken. Holder lige en lille pause nu i søgningen. Her kan vi se bugten, hvor vikingeskibene lagde til. Det er meget diset, så vi kan ikke se noget i baggrunden i dag. Vi skal kigge lidt på de fund, der er kommet indtil nu. Først lige et billede af skramle. Sådan ser en øldåse ud, når den har været igennem en plæneklipper, kantklipper på en vejrabat. Helt løse fra marken. Et stykke sølvpapir sammenkrølle. Det her, det er noget svineri. Her er fundposerne. Tre stykker er det blevet til indtil nu. Jeg lukker lige op på fundene. Det første fund på marken, det var en dirhem. Et klip. Det næste fund, der kom, var et meget stort vægtlod. Lige skyldte lidt af for jord. Som man kan se, så er det sådan dobbeltkonisk. Og med ligesom indbuning i begge sider. Helt klart vikingetid. Der er langt imellem de helt store her.
tredje fund, der kom, det er lidt specielt. Først troede jeg, det var noget moderne med gevind på, men det er ikke et moderne gevind. Det er snarere noget pynt. Og som man kan se, går gevindpynten stregerne videre op i kuglen. Men om det er oldtid, er svært at sige. Patineringen kunne tyde på det. Måske er det simpelthen nakken til en øjet, knuppen til en stor nål, stor dragtnål, som kan være knækket her. Det tror jeg nok mest på lige nu. Så er det måske nærmere jernalder. Vi får se. Så kom det første gode signal efter pause. Dirhamklip. Det var nummer to i dag, så. Søgningen har nu varet i, hvad bliver det, 2,5 timer. Og her er lige lidt skrammel for anden søgeomgang. Forlader kugle og patron. Og så var det det eneste oldtidsfund fra anden omgang. Jeg tager det ud af posen. Der har vi så et fint dirhamklip. Så to dirhamklip og et stort vægtløg og en ukendt knop, som kunne være til en nål på en nypløjet mark, som er meget svær at gå på. Det er helt okay udbytte. Og her kan vi se, at her hvor klokken er lidt over et, så er togen allerede ved at trække ind over havsmarken igen. Tak herfra.